Goddag og velkommen. I dag skal vi have lavet en remoulade, og det skal være en ægte dansk remoulade. Remouladeopskrifter er en af de allermest forfalskede opskrifter. Den ligger på side med sennep og leverpostej. Og der må jo være en mafia, der ikke vil have, at folk de lærer at lave deres egen remoulade. Der ligger opskrifter med flødeskum. Jeg ved ikke, hvor mange der kunne tænke sig en ristet med det hele, og så lige slutte af med en gang flødeskum. Nej. Der ligger opskrifter med æble. Hvem kunne tænke sig en ristet pølse med hakket æble? Det tror jeg ikke, der er ret mange, der kan. Det er forholdsvis simpelt at lave sin egen remoulade. Man skal slet ikke bruge så forfærdeligt mange ingredienser. Men hvis man ikke har syltet agurker, eller ikke kan komme til syltet agurker, så er man jo så nødt til at lave dem selv, så vejen den kan være en lille smule snørklet for at komme hen til at lave remoulade. Men man skal bruge mayonnaise. Det her det er sådan en ekstremt billig industrimayonnaise, som jeg køber på poser og fylder i sådan nogle genbrugsflasker. Og den smager ligesom mayonnaise, man kan købe i Danmark. Ellers så tit og ofte så kan man komme ud i, hvis man køber en eller anden fin mayonnaise, at så smager den mere som kagecreme, end den smager som mayonnaise i Danmark. Og det her det er creme fraiche, det skal vi også bruge. Den her den er med mælk eller mejeriprodukt. Og jeg vil sige, hvis man kan finde en uden mejeriprodukter, så brug den, fordi de plejer at være ekstremt langtidsholdbare. Den her, den kan godt holde sig i lige lidt over en måned. Så der er sådan en rimelig chance for, at vi får brugt vores remoulade inden den måned er gået. Som udgangspunkt kan det holde sig lige så lang tid, som creme fraiche den kan holde sig. Så skal vi bruge en lille smule sennep. Det her det er også sådan en... det er ikke en hjemmelavet sennep, det skal vi ikke bruge til at lave i vores remoulade. Den er alt for stærk til det. Det her det er sådan en billig købesennep, som man også kan købe på pose. Og den har en meget fin mørkegul farve. Og vi skal ikke rigtig bruge smagen til noget. Vi skal bare bruge en lille smule af det farve, der er her i, så det bliver noget med en spiseskefuld. Jeg har fundet min køhakker frem, den kan man måske ikke lige helt se, men den står her i billedet. Fordi vi skal have hakket vores løg og vores syltede agurker, og så skal vi have siet væsken fra. Og det skal vi som udgangspunkt lige starte med. Jeg vil sige, hvis man vælger at blende dem, så skal man være uhyggelig forsigtig, at det ikke går hen og ender som en puré. Og det skal vi som udgangspunkt ikke have. Hvis der er nogen, der kan huske, eller vide hvordan remoulade det ser ud og er, så har vi jo sådan nogle små fnuller i dressingen. Og det er også det, vi forsøger at lave her. Så er det lige det der højt. Og så kan vi komme over og få mere syltet agurk. Og man kan godt se, at der flyder godt med væske ud her. Og alt det væske, det skal vi have af, for det har vi ikke noget at bruge til. Det skal vi ikke bruge i vores remoulade. Det er lidt levende. Vi bruger sådan en plade her til at føre det igennem. Lige til lidt højt og føre igennem. Men det har taget uhyggeligt lang tid at finde en opskrift, hvor man... Altså jeg har jo selv været nødt til at rykke det her sammen. Fordi man kan, som udgangspunkt, så kan man ikke finde noget, der kan bruges. Det kommer til at smage af alt muligt andet mærkeligt end lige nøjagtig remoulade. Og det vil vi som udgangspunkt ikke have. Og jeg plejer at sige, altså nu har vi valgt at bruge et halvt kilo
syltede agurker og 150 gram løg her, for at lave denne her batch af remoulade. Men ellers så, hvis man siger løg og syltede agurker til sammen, det udgør 100%, så skal de syltede agurker som udgangspunkt udgøre mellem 65 til 75%, og så resten løg, de sidste 25 eller 35. Hvis man laver over det, altså bruger for mange løg, så kommer den til at smage alt for meget af løg, og så minder den ikke særlig meget om remoulade. Så gider man jo ikke at spise det, det var ikke derfor man lavede det. Det skal være utrolig fint hakket. Man kan også godt stå og hakke det med kniv, men det tager bare en helvedes tid. Man kan jo også køre det igennem blender, men man skal være så forsigtig. Det er ligesom at behandle et røget æg, jo. Fordi ellers så bliver det jo så fint, at det hele det går igennem silen. Og det skal vi ikke. Vi skal have silt al den der væske fra, den skal vi ikke bruge. Det smager som udgangspunkt ikke særlig godt. Og altså hvis man bare sylter agurker til at kun lave remoulade, så kan man godt skære dem ud i nogle rimelig store stykker, det sker der ikke noget med. Jeg tror ikke rigtigt, vi kan få mere ud af den der. Sådan. Så fik vi det ordnet. Så skal vi have sit væsken fra. Den skal vi ikke bruge. Bare ned med det hele der. Og så lige får det vippet godt rundt, så vi får så meget som muligt af det der væske der er ud, og ikke. Det hænger godt sammen. Og nu er det sådan nogle små klumper. Og det er også det, det skal være. Det er jo det, der er i remoulade. Og det har jo en fin grøn farve, det her. Så det skal vi nok få til at blive gul i den sidste ende. Her får de siget godt. Få så meget væske som overhovedet muligt fra. Og jeg tager mere af den der. Der er godt fra. Man skal ikke bruge alt det der væske der. Og den første gang man laver det, så er det altså lige før man sidder og spiser det med en ske, der, hvis man ikke har fået remoulade i lang tid. Men det er jo også bare en dressing, jo. Jeg har lavet det til englænder, de er helt tosset med det til deres fish and chips. Det har de aldrig nogensinde kendt med set noget der minder om det her uge her. Det er amerikansk og engelsk rally, man kan få. Det skulle jeg forestille at være en slags pæredansk til remoulade. Men føj på den lille. Så nu skal jeg så sådan her. Lidt ud over det hele her. Bare have over vores rørmaskine. Sådan. Og med hensyn til blandingsforholdet af mayonnaise og creme fraise, det er som udgangspunkt lidt det samme som med løg og agurker. At det er creme fraise 65 til 75. Det skal udgøre den største. Den kunne vi da godt lige få åbnet lidt før den her. Det var da en sat.
Der er 450 gram i den her, og vi tager det halve lige til at starte med. I hvert fald. Jeg tror umiddelbart ikke rigtigt, vi får brug for mere. Det bliver sådan 4-5 klatter. Og så skal vi have noget mayonnaise i. Og det skal jo så udgøre cirka de der 20-25% af. Så tager vi bare hælder ned her. Og så får det. Svarer det cirka til. Så skal den ikke have mere. Og så skal vi have noget, der svarer til en spiseskefuld sennep. Jeg kan ikke overdrive med det her sennep her, fordi at, hvis man bruger for meget, så ændrer det altså på smagen. Så smager det ikke. Så får vi lige lavet vores remoulade lynhurtigt. Det er ikke noget, der tager så lang tid, man kan se, det er allerede gult. Sådan. Det er ikke noget, der tager så lang tid at lige røre sammen. Og som udgangspunkt for lave. Og så har man til den er der. Så fik der også mere ved den. Jeg skal lige have det her. Det var godt ud. Sådan. Har vi remoulade, så spørger jeg bare, ser det ikke ud ligesom remoulade måske? Og det smager ligesom remoulade, så må det også være remoulade, ikke sandt? Og nu er jeg sådan set klar til at bruge, hvad hedder det, fiskefilet, fiskefrikadeller og min spegepølse med rå og ristet løg er klar til at blive serveret med hjemmelavet remoulade. Så det var, hvordan man kunne lave en ægte remoulade, ikke sådan noget flødeskums halløj med æbler og hvad har vi. Der er jo ikke grænser for hvad. Altså der må jo være nogen, der er vant til at slække toiletter, hvor der smagsløg er helt opløst eller et eller andet. Jeg ved ikke, hvad de har brugt børstet tænder i toiletrens eller hvad. Men det her, det smager som remoulade. Det ligner remoulade. Så kan man jo kun sige, så må det for fanden også være remoulade, ikke? Så tak fordi I kiggede med. På gensyn.